Uge 28, 2021, var nok en af de bedste uger i Thorsminde. Vindstille og sol 30 grader. En aften gik vi op på den højeste klit, vi kunne finde. Vi skulle se solnedgangen. Men før vi kiggede ud over havet, skulle vi også lige have et kig ind over Thorsminde, hvor man ude i det fjerne kan se Nissum Fjord, som er et paradis for kitesurfere. Thorsminde ligger så flot hernede bag diget ved den her årstid. Er det jo skønt alle steder herop. Klokken er næsten 9:30 om aftenen. Så kigger vi ud over vandet, og der er næsten ingen bølger. Og solnedgangen nærmer sig. Der er fantastisk fugleliv hernede ved lige kanten af stranden. Utrolig mange fugle. Og det skyldes, at der er et hav af små bitte sild lige her i strandkanten. Og det ved vi, for vi har også set dem der før. Der ligger en hel bræmme af små sild op på stranden. Og der er ingen tvivl om, de får et godt måltid her. Og de små sild kan blive skyllet op på stranden, og hvis de ikke kommer med bølgene ud igen, så kommer de til at ligge her i den brænde heroppe langs stranden. Vi vil lige se, hvor højt vandet har været op, for der er de så lige blevet efterladt her bagved. Masser af små sild, 3-4-5 centimeter, vil jeg tro. Der er virkelig mange af dem, men fuglene, de foretrækker nok dem, de selv kan tage ud i vandet. De er nok mere friske. Men det er egentlig mærkeligt, at mårerne ikke falder over sådan. Det gør de ikke. Nu skal vi kigge på solnedgangen. Så må fuglene spise deres aftensmad imens. Vi kan se, solen er kommet længere ned. Helt ned ved horisonten bliver himlen rød. Helt længere op til fuglen. Nærmer solen sig horisonten.
rød, gul, blå. En enkelt lille sky hænger lige over solen her. Det er et fantastisk lys. På vores tur herom til Thorsminde besøgte vi også Bovbjerg Fyr, og det er virkelig en oplevelse. Det er turen værd at komme op i det renoverede, meget, meget velholdte Bovbjerg Fyr. Snart må vi sige tak for i dag og vente på en ny fantastisk sommerdag i morgen. Der er ikke mange, der er som den her ved Thorsminde. Det er meget, meget stille vejr, siger de. Man siger i Thorsminde, at det blæser 360 dage om året, og de sidste 5 dage, der stormer det. Så vi har været usandsynligt heldige. Vi vender os lige og kigger ind over Thorsminde igen. Nu kan solen ikke nå ned til dem. Til husene her bagved. Og så kan vi godt gå hjem og se, om der er kaffe på kanden. Fra sind til sind.